Hele Nordjyllands håndtrækning blev mandag overrakt til Hjerterummet og Cykel 20 af anfører Rasmus Wirtz og Markus Holgersen. Med hele Nordjyllands håndtrækning donerer OB halvårligt 1 krone per tilskuer til hjemmekampene i Alka Superligaen til et godt formål i Nordjylland. Det er jo fantastisk. Jeg tror ikke, vi havde drømt om, at det skulle være så mange penge, og det betyder meget for et projekt som os, der arbejder med frivilligt socialt arbejde og modtager så mange penge. OB de har ud over de her penge, så de har givet os en fantastisk platform. Så det sidste halvår, der har vi jo fået en masse muligheder for at fortælle, hvem vi er, og hvad vi gør for mennesker. Og så kommer vi også til at bruge nogle af de her penge i efteråret. Vi forsøger at rekruttere flere frivillige til projektet, og så tror jeg også, vi skal bruge en del af pengene til julemånederne inde på værestedet. Det føles altid godt at kan hjælpe nogen, som gør et fantastisk stykke arbejde for nogle mennesker, som ikke altid har det lige let. Så det er vi rigtig glade for at kunne være med til, og det er jo super, super ting, OB har gjort her med de her håndsrækninger, der kommer ved halvår. Jeg tycker det er suverænt at bare få komme hit og se den glæden, som er her, og frivilligheten, og at man vil gøre noget for medmennesker. Det tycker det er veldig stort af OB at række over og gøre et projekt, som gynner allmänheten og gynner dem, som er udsatte. Det her halvår her, der har vi jo løbende været i kontakt med OB, og vi får givet, som sagt, alle de her platforme, hvor vi har haft mulighed for at synliggøre vores projekter, og hvad er det, vi gør her, hvad vi gør i Cykel 20 og i Hjerterummet, og det har også betydet rigtig meget. Så jeg håber også, at der er flere, der vil sådan besøge den her håndtrækning for OB, fordi at udover de her penge her, så er den platform, man får, den er simpelthen den er uundværlig. Efter dagens overrækkelse er der nu åbnet for ansøgning til hele Nordjyllands håndtrækning for efteråret 2016.